Anders Kühnau er formand for løn- og praksisudvalget. Han er formand for regionernes lønning- og takstnævn, og så er han regionsformand i Region Midt. Velkommen, Anders. Tak for det. Det ligger jo lige til højre ben, fordi det, vi skal snakke om næste halv times tid. Det er Skejby, det er Superhospital, og det er de økonomiforhandlinger. Altså, lad os kaste os ud i det. Med hensyn til behandlingen i sig selv i Danmark, så er vi jo en del efter mange af de lande, vi gerne plejer at sammenligne os med. Det har Stephanie Lose sagt her for nylig i forbindelse med, at I beder om til økonomiforhandlingerne at få 2 milliarder mere. Og det er på en skal man sige, lidt håbløs baggrund, fordi de 556 millioner, de skal bruges til stigende priser på medicin til flere. Der kommer stadig flere og flere patienter. I forudser en voldsom stigning på over 100 millioner, højere end den gennemsnitlige vækst i medicinudgifterne de seneste 5 år. Der er meget, der halter i den for hospitalerne, eller de store, og så især Skejby. Hvordan er det at have med det at gøre? Jamen det er klart, hvis man sådan kigger i historisk perspektiv, og nu har jeg været med i 13-14 år efterhånden, så al den tid regionerne har været der. Da de første år, der fik vi jo nogle pæne aftaler, nogle gode aftaler med en vækst på 2-3%, nogle gange endnu mere end det, hvert år i nullerne. Så kom finanskrisen, og der vidste vi jo godt, at vi skulle spænde livremmen ind, det skulle alle. Og det var der forståelse for, at når der er sådan en krise, så bliver man nødt til at spænde livremmen lidt ind. Problemet er bare, at vi har ikke set den vækst, vi havde i nullerne, eller noget, der var bare i nærheden af det, siden 2010. Der har vi haft en vækst på omkring 0,5% hvert år. Det vil sige 0,5 milliard. Det dækker lige de udgifter, vi har haft til stigende medicinpriser, men de har jo ikke dækket alle de andre udgifter, der er til, at vi bliver flere ældre, vi bliver flere børn. Vi kan behandle for mange flere ting. Vi vil gerne investere i ny teknologi osv. Alle de ting har der ikke været penge til. Og den eneste måde, vi kunne finde de penge på, det er ved at lave besparelser. Det vil sige, at vi har ikke ansat ret mange flere mennesker på sygehusene, altså ret meget mere personale, samtidig med, at der kommer mange flere danskere, der har brug for hjælp i vores sygehusvæsen, og vi kan behandle meget mere. Folk lever længere osv. Og det kan simpelthen ikke blive ved med at gå, og derfor er det nødvendigt, det er helt nødvendigt, at Folketinget forstår, at man bliver nødt til at prioritere helt anderledes og afsætte mange flere penge til sundhedsvæsenet. Og det er sådan set det, danske regioner siger, at vi skal bruge penge både til de flere ældre, der kommer, og de flere børn, der kommer, til mere medicin, til flere behandlinger osv. Ellers så kan vi se, at vores sundhedsvæsen gradvis bliver forringet og ikke kan følge med i forhold til den udvikling, vi ser i de andre lande. For i de andre lande, der har man netop ikke stået stille siden finanskrisen. Der havde man lige nogle år med smalkost, kan man sige. Men efterfølgende har man set en ret markant stigning i udgifterne til sundhedsvæsenet. Det vil sige, at man investerer på en anden måde i sundhed i udlandet, i de lande, vi sammenligner med. Og det har man gjort i de seneste år. Det har vi ikke gjort i Danmark, og det bliver vi nødt til at begynde med at gøre nu, fordi ellers så risikerer vi, at vi sakker meget langt bagud. Hvordan kan det være, at politikere på Christiansborg, man skulle jo næsten synes, at de lever i deres egen verden, fordi vi altså alle danskere ved det. Man må også gå ud fra, at I ved det, men ja. Der er stadigvæk det med at få pungen over ved lommen. Jamen lige præcis. Altså, jeg tror, man har været vant til, at regionerne har været i stand til faktisk igennem en del år nu, og omstille sundhedsvæsenet, reducere antallet af dage, man ligger på sygehuset. Der er sket en rigtig god udvikling på mange måder, som har været med til at effektivisere vores sundhedsvæsen. Vi har haft 2% produktivitetsstigning hvert eneste år, og mange år mere end det. Og det har været krav fra staten, at vi kunne levere 2% mere aktivitet hvert år, uden at man skulle betale mere for det. Så det vil sige, at vi har kunnet klare os med effektiviseringer gennem lang tid. Det kan vi ikke længere. Nu må man bare sige, at nu er vi i en situation, hvor der er skåret så langt ind. Jeg ved godt, det bliver lidt floskelagtigt at sige det med, at man har skåret ind i benet og alt muligt andet. Men alle kan se, som du også selv er inde på, alle kan se, at personalet løber rigtig stærkt, også hurtigere end de skal. Og vi ser nu også nogle tegn på, at vi har rigtig store rekrutteringsproblemer på vores sygehuse. Det er faktisk ikke længere attraktivt at arbejde nogen steder i vores danske sundhedsvæsen og på vores hospitaler. Og det er et kæmpe, kæmpe stort problem, fordi vi bliver flere og flere, der har brug for behandling i de kommende år. Frem mod 2025 vil der være 39% flere i alderen 80-89, og det er dem, der fylder allermest på vores hospitaler. Så hvis ikke vi gør noget radikalt nu og investerer i vores sundhedsvæsen, så kommer det simpelthen til at gå galt i de kommende år. Hvis du tager
Nicolai Vammen, som jo har været borgmester her i byen. Altså han burde jo, og han er finansminister nu, han burde jo om nogen vide, at der er et problem. For han kommer jo der i byen, går jo ud fra regelmæssigt og har kontakt. Jo, Nicolai har også været ude at besøge Aarhus Universitetshospital for nyligt, og han kommer der relativt ofte. Mette Frederiksen har også været derude. Der er rigtig mange af toppolitikerne, der har været ude at besøge Aarhus Universitetshospital. Selvfølgelig også, fordi der er nogle særlige udfordringer der lige nu. De er nok nogle af dem, der er allerhårdest presset af alle de hospitaler, vi har i landet. Og i hvert fald, hvis man sammenligner med de andre universitetshospitaler. Og det tror jeg godt, man ved inde på Christiansborg. Og derfor har Nicolai også været ude at sige, at der skal findes en løsning på situationen i Skype. Det har Mette Frederiksen også været ude at sige. Og Nicolai har både sagt det før og efter valget, og det er også noget af det, der bliver talt om lige nu. Hvad er det for en løsning, vi kan finde for Aarhus Universitetshospital, men selvfølgelig også for de andre hospitaler i landet, som er hårdt presset. I er jo en mindretalsregering, og så håber I på samarbejde med Radikale Venstre, Enhedslisten og SF. De er jo altså op til valget. Der var der jo næsten ikke det, at de forskellige partier, vi gør for velfærd og sundhed. Nu får de så lov til at bevise det. Tror du, at man kan blive enige om det? Ja, men jeg vil så samtidig sige, at jeg synes faktisk, at mit parti har været ærlig omkring at sige, at man lover ikke guld og grønne skove. Mm-hmm. Det ved jeg, Mette har sagt mange gange. Mm-hmm. Man har sagt, at man vil finde penge til de ekstra ældre, der kommer, og de ekstra børn, der kommer. Altså det, vi kalder det demografiske træk, hvis man sådan skal bruge en teknisk betegnelse på det. Og det har man sagt, man vil finde penge til. Det er faktisk helt nyt i sundhedssammenhæng. Og det lyder jo helt tosset, at man ikke giver flere penge, når der kommer flere ældre. Fordi det ved vi jo godt, det er dyrt på sygehusene. Men det har man faktisk ikke haft for vane at gøre. Det er aldrig sket før i en økonomiaftale. I hvert fald ikke i al den tid, jeg kan huske. Og det er alligevel nogle år tilbage. At man har haft det med i en økonomiaftale, at der skulle gives ekstra penge, når der kommer flere patienter. Men det siger jo lidt sig selv, og vi har selvfølgelig kæmpet for det flere år. Så alene det er jo en stor landvinding, at man erkender, at når der kommer flere patienter, så skal der også følge flere penge med. Altså, jeg synes, det er logik for yder. Ja, det er det, men hvis du spørger Finansministeriets embedsmænd, så er de jo rædselsslagne for at give penge både til kommuner og regioner i forhold til, at der kommer flere ældre og flere børn osv., fordi det er dyrt, og det er sådan en automatik, man indbygger, som gør, at man hvert eneste år bliver nødt til at investere mere i velfærd. Og hvis man så skal låne mere ud over det, så skal man jo lægge ekstra penge oven i det. Og det er så der, hvor man må sige, at der har Socialdemokratiet faktisk ikke lovet ret meget mere i forhold til sundhed. Men jeg går ud fra, at man også ønsker, at vi stadigvæk skal kunne tilbyde patienterne den bedste medicin. Og ikke skal begynde at spare for meget på det, fordi ny kraftmedicin, som kan helbrede i nogle tilfælde, og som kan gøre, at man kan få flere år at leve i, og ikke bare flere år at leve i, men også flere bedre år, altså flere gode år at leve i. Det tror jeg bliver meget svært for politikerne at sige, at det skal vi ikke længere give. Og det vil jo være konsekvensen, kan man sige, i sidste ende, hvis ikke der er penge nok. Eller at vi afskeder noget personale, som gør, at vi ikke kan give den pleje og omsorg til patienterne, som de har brug for. Det kommer ind på, men det er vel også vigtigt at have forskningen med. Ja, det er rigtig vigtigt, ikke mindst når man har et universitetshospital, som vi har i Aarhus. Altså vi har jo i Aarhus landets bedste hospital, 11 år i træk er det kåret til. Og det er fordi, vi har nogle meget stærke faglige miljøer. Selvfølgelig også fordi, vi har patienttilfredshed, men primært fordi, at den kvalitet, vi leverer, er helt i top. Og det er den fordi, at vi har nogle stærke faglige miljøer, hvor forskning fylder meget, og hvor vi har mulighed for os hele tiden at udvikle nye behandlingsmetoder og tage nye behandlingsmetoder i brug. Og der er forskning helt afgørende. Altså en del af de 2 milliarder i I gerne vil have. Vi skal jo blandt andet også gå til, at I har fundet, eller der er fundet nye måder at operere for hjerteklapper, som vil kræve noget af det. Men altså, stadigvæk en meget, meget stor del skal gå til medicinen, og det er på grund af de stigende priser, som I jo selv er inde på. Men når patentet på en medicin, det ophører efter et vist antal år, så er det jo blevet en fri givet, og så falder udgifterne jo per automatik, fordi så kan man jo gå ind og lave det billigere. Men er der nogen måder at få over, altså gøre medicinalindustrien, gøre det begribeligt, at,
at det er temmelig dyrt. Jeg ved godt, det koster milliarder at forske og udvikle en ny type, men det hænger ikke sammen, gør det? Der er nogle af medicintyperne, som er dyre at producere. Altså, man må bare sige, at det er nogle rigtig dyre præparater, hvor man skal udvide nogle stoffer osv., som kan være rigtig dyrt og omkostningskrævende at gøre det. Så der er, altså med noget af medicin er der jo god mening med, dels at det koster mange penge at udvikle det, men det koster faktisk også en del penge at producere det. Og så er der noget medicin, som medicinalindustrien selvfølgelig tjener rigtig, rigtig gode penge på. Og der prøver vi på hele tiden at finde nogle måder, hvorpå vi kan få priserne ned på sygehusmedicin. Det arbejder vi meget målrettet med. Vi har fælles indkøb af medicin og regionerne imellem, og det har vi jo haft i en del år. Vi har aftaler med medicinalindustrien om, at vi får rabatter. Og så går vi selvfølgelig ind og køber anden medicin, der er tilsvarende eller nogenlunde tilsvarende, og giver det til patienterne, hvis det er billigere, og hvis det er lige så godt for patienterne at få det. Men de priser, altså I forhandler jo regelmæssigt om, hvordan priserne skal være i den kommende tid og sådan noget, så det giver lidt. Det gør det, ja. Men det gør stadigvæk ikke, at vi ikke ser en stigende udgift til medicin, og det skyldes jo også, at vi hele tiden får nye præparater. Altså vi får jo nogle kræftpræparater blandt andet, som er fantastisk gode. Altså, noget af den biologiske medicin, vi nu kan give til patienter, der er faktisk i nogle tilfælde, at det kan helbrede mennesker, der ellers var dømt til døden af en kræftsygdom. Og det er jo helt fantastisk, og det mener jeg jo stadigvæk, at vi skal have råd til at kunne give. Hvis man kommer i den situation, man selv fik kræft, så vil man jo gøre alt for at få fat i den medicin, men det kan man kun få, hvis fællesskabet hjælper. Og det er det, vi kan gøre. Men vi har nedsat et medicinråd, og det er på foranledning af Danske Regioner og også Lægeforeningen og andre, der pressede Folketinget til forud for det sidste folketingsvalg, altså ikke det, vi har afholdt nu, men sidste gang igen, der pressede man Folketinget til at komme frem til en aftale om et medicinråd. Og efter det nye folketing i sidste periode trådte til, der fandt man enighed blandt alle partier på Christiansborg om, at det var en god idé at nedsætte det medicinråd, som Danske Regioner havde foreslået i årevis, der netop går ind og prioriterer medicin og også kigger på, hvor meget koster det i forhold til, hvilken effekt har det. Så hvis det har en god effekt, så giver vi det til patienterne. Men vi bliver også nødt til at forholde os til, at hvis der stort set er den samme effekt som et tilsvarende meget billigere produkt, så skal vi ikke tage det i brug. Hvis det er så er det jo heller ikke en grund til sådan. Altså, nej, det skal jo have en markant virkning som patienten. Ja, det er jo det. Men det er jo svært, fordi nogle gange så er man jo i nogle situationer, hvor der er nogle patienter og nogle grupper af patienter, som kæmper meget indad for at få en type medicin, som der måske kunne være et lille håb om at kunne have en lille effekt, men hvor vi ikke kan dokumentere det. Og der kan det være rigtig svært for patienterne at forstå, at vi ikke vil give det. Fordi står man selv i den situation og er meget syg, så vil man jo prøve hvad som helst. Hvis man ved, at man skal dø, hvis det er alternativet, så vil man formentlig prøve hvad som helst. Og der bliver vi nødt til at sige, at hvis ikke vi kan se, at det har en dokumenteret effekt, som er værd at tale om, og det er meget, meget dyrt, jamen så bliver vi nødt til i nogle tilfælde, og det er jo fagfolk, der sidder og vurderer det, det er jo ikke politikere, der sidder og vurderer det, det er fagfolk, der ved noget omkring det her, der vurderer, jamen så er det ikke det præparat, vi skal tage i brug, så skal vi bruge noget andet i stedet for, som virker stort set lige så godt, men som koster meget mindre. Nu er der forskning på Skejby. Hvor stor betydning har den forskning? Kan den ikke give nogle penge på altså nogle nye ting? Ja, så den har stor betydning. Det er jo klart, at de forskere, vi har på hospitalerne, de bidrager jo også i samspil med medicinalindustrien i øvrigt i forhold til, at vi vælger patienter ud, der deltager i forskellige forsøg. Selvfølgelig kontrolleret og alle sådan ting, sådan så vi hele tiden kan blive bedre til at udvikle nye behandlinger. Det er både ny medicin, men det kan også være behandling af hjerteklapper, for eksempel kunstigt hjerte, altså hjertepumper. Det kan være inden for neurologien, som det hedder, altså hvor vi er blevet meget bedre i stand til at opløse blodpropper og den slags ting, som gør, at folk kan overleve selv svære apopleksier, som det hedder nu i dag, og faktisk kan gøre det uden men på samme måde, som man fik tidligere. Og det er ret fantastisk, hvad der sker af teknologisk udvikling inden for vores sundhedsvæsen. Og det gør altså, at vi kan redde mange mennesker, ikke bare til, at vi kan redde deres liv, men vi faktisk også kan give dem et ordentligt liv efterfølgende, og mange gode leveår. Og det gør en kæmpe stor betydning for patienterne og alle deres pårørende. Pressen er måske lidt negativ. Ja.
det må man sige. Du lyder helt sikkert. Ja, det er jo skrækhistorierne, der har det med at komme frem. Men det er til kommer det altså også frem, at der er nogen, der har været usandsynligt glade for behandlingen. Ja. Så det er det nemlig. Altså, og man må sige, jeg møder rigtig mange, og de skriver også til mig, som skriver, at de har været rigtig glade for den behandling, de har fået. Det er faktisk det, jeg hører mest. Og når man kigger på patienttilfredshedsundersøgelserne, så er det jo en tårnhøj patienttilfredshed, vi har på vores hospitaler i Danmark. Og inden for det, der hedder præhospitalet, altså ambulancer, lægebiler osv., der er den jo helt op på 99%, mener 98-99% deromkring, der mener, de har fået en god eller meget god behandling. Og det er fantastisk. Så generelt, så dem, der kommer i kontakt med sundhedsvæsenet, de har en god oplevelse. Men de kan også godt se, at der er travlt. Og jeg tror, flere af dem har lidt ondt af vores personale engang, fordi at de løber stærkt. Og vores personale råber også skarpt vagt i gevær, så det skal vi jo lytte til. Og det er også det, vi gør fra Danske Regioners side, og det er derfor, vi siger, at vi har brug for et væsentligt løft af vores sundhedsvæsen. Ikke bare i år, men også i de kommende år. Et af de skridt, som I gerne vil lave lidt om på, det er psykiatrien. Ja. Med de 150 særlige sengepladser, der er blevet oprettet per januar 2018, ja. Hvor der kun er en tredjedel, der bliver brugt. Ja. Det vil I gerne have fra jer over til kommunerne. Hvordan? Altså i lokalpsykiatrien? Ja, altså enten skal det være det, eller også så skal det være regionerne, der overtager dem. Altså at det bliver mere klart, hvem der har ansvaret for de senge, og vi kan bruge dem som mere almindelige senge. Det vil sådan set være det optimale i forhold til de senge, fordi sådan som det er i dag, jamen der fungerer det ikke. Det er kommunerne, henviser ikke nok patienter til de her senge. Og borgerne har også mulighed for selv at sige, at de ikke ønsker at være i sådan en seng. Så det vil sige, at man skal sådan set både have en henvisning fra kommunen, så skal borgerne også selv være interesseret i at være i sengen. Og det sidste er selvfølgelig vigtigt, men det betyder bare samlet set, at der er for lille efterspørgsel efter de senge. Hvormod hvis det havde været almindelige psykiatriseng, så havde vi i den grad brug for dem. Og derfor er det rigtig frustrerende for os at se, at vi har en situation, hvor vi har et meget stort pres på psykiatrien, og vi bliver nødt til at udskrive patienter i nogle tilfælde tidligere, end vi ønsker. Det er altid en læge, der egentlig vurderer, hvornår man skal udskrive en patient, så det er selvfølgelig en lægefaglig vurdering, og det stoler jeg på, at de foretager godt. Men der er ikke nogen tvivl om, at der er et stort pres på vores senge i psykiatrien, og når vi så har 150 senge på landsplan, hvor omkring 2/3 af dem står tomme det meste af tiden, ja, men så er det selvfølgelig frustrerende, ikke mindst for vores personale, men også for vores patienter og for os som politikere, at vi ikke har fundet en bedre ordning for det. Og der må man bare sige, der er min opfattelse, at man ikke fra kommunernes side i tilstrækkelig grad har prioriteret det her socialområde. Og det betyder, at vi ser ofte, at man kan vente 4 måneder for eksempel på et botilbud eller en bostøtte, hvis man bliver udskrevet fra psykiatrisk hospital i, nu er det ikke længere Risgård, men nu er det så ud på Aarhus Universitets Hospital i Skejby. Og det er klart, at hvis man skal vente 4 måneder, før man får hjælp igen, jamen så ryger man jo ind i de samme problemer, som man havde, før man blev indlagt. Og det var ikke ret længe, før man blev indlagt igen. Og så bliver det sådan nogle svingdørspatienter, vi får. Og politiet skal ud og hente dem og køre dem ind. Og de har det rigtig skidt, og de får ikke den hjælp, de skal bruge. Men de får det vel heller ikke bedre, at blive hentet af politiet. Nej, de møder også tit op i kampuniform på. Ja, det er, altså det, vi har nogle i vores psykiatri, hvor man siger, de problemstillinger, de har, der ville det være bedre, hvis vi havde nogle bedre tilbud kommunalt også, der kunne tage hånd om dem. Altså vi får styrket det, der hedder socialpsykiatri, men også hele socialområdet med botilbud og bostøtte osv. Det tror jeg er helt afgørende. Hvorfor blev sociolancen, var det ikke sådan, du kaldte den? Ja. Hvorfor blev den så nedlagt? Altså? Jamen den nedlægger vi på årets udløb, fordi at, problemet med den, det er, at der er det alene regionale medarbejdere, der er i den. Og det vil sige, at vi har ikke nogen direkte involvering af kommunerne i det projekt. Og eftersom det er kommunerne, der står for en social indsats, så skal de medarbejdere, der arbejder i præhospitalet i regionen, de skal sådan set kende alle kommunernes tilbud og alle deres institutioner osv. og have en indgang til kommunen. Og det er meget vanskeligt for dem at løfte den opgave, fordi kommunerne har selvfølgelig bedre indblik i selv, hvad det er, de har tilbud. I København, der fungerer det på en helt anden måde, der er socialance. Der er det en medarbejder fra kommunen, der kører ud sammen med en medarbejder fra præhospitalet i deres socialance. Vi har ikke en medarbejder fra kommunen end i vores socialance.
Og det er den helt store forskel, fordi de medarbejdere fra kommunen, der arbejder med socialfagligt arbejde, jamen de kender jo både brugerne, men de kender også de tilbud, der er. Og det vil sige, at de kan give en helt anden og målrettet hjælp og hurtigt få borgeren over til det tilbud, som vedkommende skal bruge. Men det undrer mig så lidt, hvorfor man ikke har, i stedet for bare at nedlægge det, prøve at indgå et bedre samarbejde mellem regionen og kommunen. Jamen det gør vi bestemt også, og vi har allerede taget kontakt til, det har vi gjort før vi træffede beslutningen også. Altså jeg har allerede været i dialog med samtlige borgmestre i regionen omkring det her. Så vi gør bestemt meget for, og vi er også på embedsmandsplan, der har vi også haft møde. Så vi er i fuld gang med at se, om der er nogle kommuner, der vil være med til at lave noget, der giver mening. Det er ikke sikkert, at det skal være en tolerancemodel, der giver mening alle steder. Det giver mening i København, hvor man har mange udsatte borgere. Det giver formentlig også mening i Aarhus. Det kunne godt give mening i Aarhus i hvert fald. Og måske i Randers og Horsens og nogle få andre byer. Men det vil ikke give mening på samme vis. Formentlig i Lemvig Kommune, hvor man ikke har de samme udfordringer med rigtig mange, der er udsatte, altså socialt udsatte. Så derfor skal man også finde nogle modeller, der giver mening i de respektive kommuner. Der kan man ikke bare sammenligne Lemvig Kommune med Københavns Kommune og sige, at vi skal have en socialance der i Lemvig, fordi det har vi også i København. Så vi skal finde nogle løsninger sammen med kommunerne, som også er på kommunernes præmisser, hvor de går ind og tager ejerskab for det. Vi kan sagtens fra regionens side tegne en eller anden fin løsning og sige, synes I ikke, at I skal have den løsning kommuner? Men hvis de så siger nej, så kommer vi ikke længere. Og det er i princippet deres ansvar. Eller ikke bare i princippet, det er deres ansvar at sørge for den sociale hjælp til borgerne. Sådan er det efter strukturreformen. Så jeg synes, det ville være forkert, hvis vi fra regionens side siger, at vi vil have den her model, og den skal I tage. Fordi det vil de jo bare sige nej til. Vi bliver nødt til at have en dialog med kommunerne, hvor det bliver et ejerskab, som de går ind og tager til projektet. Så vi skal ikke fra regionens side definere, hvilket projekt kommunerne skal køre sammen med os. Det bliver vi nødt til at finde ud af i fællesskab. Men man hører jo om, altså jeg har snart talt med en, som har været indlagt 78 gange og blev en udskrevne før tid. Altså det er bare en eller to eller tre gange udskrevet, så vil det vel gå op for nogen, at det er nok for tidligt vedkommende. Det var så jeg nok sige, men altså den sidste gang var hun så indlagt i omkring 9 måneder. Mm. Det hjælp. Er det ikke for dyrt at sende dem ud, og så skal tage imod dem igen. Altså, man dukker op og tager plads op fra en, der er lige så syg. Fordi helt sikkert. Måske ikke har gjort godt nok første gang. Jo, lige præcis. Eller anden eller tredje, hvad ved jeg. Jeg kan sige, lige præcis gruppen af ofte piger, er det jo der ret unge, ja. der er selvskadende, eller har en skadende adfærd på en eller anden måde. Og det kan jo være, at man har en spiseværing. Det kan være, at man skærer i sig selv, eller andre ting. Det kan være, at man forsøger at tage livet af sig selv. Der er mange forskellige måder, man kan skade sig selv på. De fylder rigtig meget inden for vores psykiatri, og det er også mange gange dem, som politiet kommer kørende med. Altså det er sådan to store grupper, kan man sige, hvis man skal skære for en eller lidt. Så er det jo nogen med misbrug, som fylder meget, udsatte osv. Og så er det den her gruppe af selvskadende unge, ofte piger, som kan være ret voldsomme at skulle håndtere, og som jo har en livstruende adfærd i mange tilfælde. De fylder rigtig meget, og det, der er rigtig vigtigt her, det er, at man har en stærk socialpsykiatri, som kan tage sig af dem. Vi har jo her i Aarhus for eksempel Holmstrup Gård, som er specialister i at lige præcis at have de her piger eller andre unge mennesker boende, hjælper dem med ridefysioterapi eller med rideterapi og sådan nogle ting. Ikke fysioterapi, men rideterapi og andre ting, som gør, at de kan komme tilbage i livet. Og det er den slags hjælp, og det kan være over et år eller to nogle gange, at de skal bo på sådan en institution og have hjælp af professionelle socialpædagoger og sygeplejersker og andre, der har indsigt i det. Og det er det, der skal gøre, at de ikke bliver svingdørspatienter inde i psykiatrien. Fordi i psykiatrien kan vi ikke have mennesker boende på den måde i lang tid. Der stabiliserer vi typisk de borgere, der kommer ind, de patienter, der kommer ind, giver dem noget medicin og kan sætte noget behandling i gang. Men så snart vi har gjort det, så skal de sådan set ud igen. Det er ikke tanken, at de skal blive i psykiatrien. Men hvis ikke vi har et tilbud til dem, ligesom de udsatte, der bliver udskrevet til gaden, hvis ikke vi har et tilbud til de her piger med deres selvskadende adfærd, så overlader vi dem til nogle familier, der ikke kan håndtere dem. Fordi det er en rigtig stor opgave at håndtere at have en ung i familien, som er så syg, som de kan være, som ikke vil spise eller som skærer i sig selv.
Det er meget voldsomt som familie at stå med. Så vi skal have nogle specielle tilbud til dem. Det har vi også. Men der er stort pres på de tilbud, fordi det er noget, der fylder rigtig meget i vores samfund, at unge mennesker bliver meget syge. Og vi ser flere og flere, der bliver det desværre. Nogen nu ikke har været kommet, eller ikke er kommet ind på, det er hjemløse. Mm. Der bliver flere og flere. Der kommer en tælling her inden for de næste 14 dage, 3 uger. Mm. Lige siden 2009 er det stigen over for Brøndby. Ja, det er det. Jeg tror på, ja nu skal jeg jo ikke tro, men tror du det er bedre i år, at der er færre hjemløse? Nej, det tror jeg ikke. Og når jeg taler om socialt udsatte, så er det også en gruppe, der omhandler de hjemløse. Så det fylder meget for mig, også når vi taler psykiatri, men også fordi vi ved, at det jo ikke kun psykisk syge, de bliver. De har også en dårligere fysisk sundhedstilstand. Altså de har ofte flere kroniske sygdomme, og de søger meget sent læge. Det er nogle af dem, de søger som regel ikke egen læge, fordi de er hjemløse, og de bruger ikke egen læge. Så det vil sige, at når de kommer ind på sygehuset, så er de ofte meget syge. Og ofte kan vi ikke længere nå at give dem en ordentlig livskvalitet, selvom vi kan sætte noget behandling i gang, fordi vi får det ikke forebygget i tide. Og det er jo det, egen læge kan. Og derfor er det en gruppe, som er rigtig vanskelig for os at håndtere i vores sundhedsvæsen, og som vi ikke behandler godt nok i dag. Og når den gruppe så bliver større, så er det klart, så er det en stor udfordring for os. Men ikke nok med, at den bliver større. Der bliver også en større andel, der burde være inden for psykiatrien. Ja, og igen, det er jo ikke sådan, at de bør være indlagt i lang tid inden for psykiatrien. Ofte med de her mennesker, så har de jo en kombination af noget psykisk sygdom og noget misbrug, og det er jo rigtig vigtigt, at man får taget fat på misbrugsproblematikken. Ikke dermed sagt, at alle hjemløse er misbrugere, slet ikke, men der er en del af dem, der også er det, og som har nogle problemstillinger, som vi skal hjælpe dem med at tage hånd om. Og lige igen en kommunal indsats, der skal til. Det er ikke noget, vi fra regionens side beskæftiger os med, ikke andet end når de er indlagt hos os, men det er en misbrugsbehandling, som er rigtig vigtig, at når vi sikrer os, at vi skal sikre os, at når de bliver udskrevet fra et psykiatrisk hospital og har fået noget hjælp til deres misbrugsbehandling i forbindelse med, at vi også hjælper dem med deres psykisk sygdom, så skal vi være sikre på, at når de så kommer hjem og bo, det er så ikke sikkert, at de har et hjem, men så kan det være, at de har et bosted eller noget andet, så skal vi være sikre på, at misbrugsbehandlingen fortsætter. Det, der tit sker, det er, at der er et slip, når man så bliver udskrevet fra psykiatrien, og så falder man i igen som misbruger. Og så får man igen svingdørsproblematikken, så ryger du ind i psykiatrien en gang til, fordi misbrug og psykisk sygdom hænger sjældent ret godt sammen. Det er en rigtig dårlig kombination, i nogle tilfælde i hvert fald. Så der kan blive et bedre samarbejde mellem kommuner og regioner? Ja, det kan der. Altså, og noget af det, vi skal tænke, at vi skal blive bedre til, og det er også noget af det, vi arbejder med, og som vi har sat i gang, det er sådan set at have nogle mere udgående funktioner. Altså, jeg tror, og det sagde jeg også op til valgkampen sidste gang, og det er sådan set også noget, vi har sat i gang stille og roligt, det er at få lavet nogle medarbejdere, som kan følge borgeren hjem. Men det kræver, at man har et tilbud at følge dem hjem til. Hvis man ikke har et botilbud, og der er 4 måneders ventetid, så hjælper det ikke, at vi har en medarbejder, der følger vedkommende hjem til ingenting. Altså hjem til gaden, kan man sige. Så vi vil gerne være med til at lave nogle brobyggerfunktioner, hvor der er nogle medarbejdere, der går på tværs af regioner og kommuner. Det vil vi rigtig gerne være med til. Vi har også været med til at lave Psykiatriens Hus i Aarhus, hvor man har mulighed for også at komme ind og få en seng og sove, hvis det er noget. Ja, I har det halve. Vi har det halve, ja, og kommunen har det halve, og det samme har vi gjort i Silkeborg. Og det er jo sådan en form for brobygning, kan man sige, hvor vi har noget fælles og medarbejdere, der kan gå lidt på tværs og så videre. Vi har nogle udgående funktioner, altså nogle teams, som går ud i folks eget hjem, som også hører til på Psykiatriens Hus, eller i Psykiatriens Hus, og på den måde få nogle indsatser, som mere går på tværs af kommuner og regioner. Men det hjælper lige meget, hvis man ikke har de tilbud til borgerne i kommunerne, og der bliver man altså nødt til at ruste op på en helt anden måde. Anders Kühnau, ja. Vi kan ikke nå mere. Nej. Du skal have så stor tak, fordi du kom. Ja, selv tak da. Thank you.